det er fantastisk at mærke, at man kan samle så mange om egentlig noget så simpelt som 11 mand, der skal prøve at vinde fodbold. Vi vil aldrig lade os rive ned, fortsat i rød, for vi vil altid blive ved, fortsat i rød. Så alle sammen kom nu op og stå, det er et hjerte, en klub, hold for BK. Vi vil aldrig lade os rive ned, fortsat i rød, for vi vil altid blive ved, fortsat i rød. Så alle sammen kom nu op og stå, det er et hjerte, en klub, hold for BK. Det startede jo nok, da jeg som 6-7-årig kom på stadion første gang sammen med min far og min bror. Og det var egentlig ikke så spændende. Jeg var egentlig mest interesseret i, hvad fanden det var for noget slik, de solgte. Det var egentlig det, der var mest spændende i den dag. Men min bror og min far tog mig med, og så blev det så mere med en sand. Men OB's for mig er mere sådan, det er ikke bare 11 mand på en fodbane. Nu er jeg også meget sådan, meget lokalt patriotisk, og jeg er helt vild med fodbold, fordi det er en smuk sport. Så de to grunde bliver jo samlet et, og det er så OB. Så det giver jo så et fremragende match, synes jeg. Frederik kan komme med på stadion sammen med os andre. Og så det var sådan lidt en glidende overgang. Så kom Frederik til et kæmpe stykke, som stod derovre ved de rigtige fans, vil de måske sige. Og så blev det sådan mere og mere, og han kom ind i sådan forskellige OB-fraktioner, sådan med at lave tifoer, med at lave banner og flag og alt sådan noget. Man kan sige, lige der i starten, hvor Frederik han begyndte at stå sammen med andre til fodbold, så tænkte man sådan lidt, okay, hvem er så det? Det kan da godt være, at nogen han kender, nogen han står med, de måske har været indblandet i et eller andet optøj. Det er det, jeg kender Frederik, så det er faktisk ikke sådan noget. Jeg er opdraget med snusfornuft. Jeg er opdraget utrolig godt. Jeg har da tit haft mulighed, hvis jeg havde lyst til at være med i et eller andet, men der er jeg så åbenbart så godt opdraget, at det ved jeg så godt, når den del af hjernen slår ind, og så siger jeg, det er måske ikke en smart idé. Det der timer, man bruger på at ligge med en åndssvag pensel i hånden, men håber bare, at når spillerne løber banen, og de så ser det, så tænker at de får de der 5% ekstra, som måske gør den der 2-1-scoring 2 minutter før tid. Der er de her supporter, fans, som er med os, og er der for holdet, for klubben, ligegyldigt hvordan det nu engang går, og de ting, de gør med banner og så videre. Det er rigtig, rigtig fedt at løbe ind på et stadion fyldt med tifoer, eller på udebanekamp, når de står nede i hjørnet, og de er med os og står og klapper jer, selvom vi har tabt. Det her det er lidt logistisk tænkt. Jeg bruger penge på semiklub, de får penge for at spille. Så det, jeg egentlig støtter, det er ikke spillerne som sådan. Det er de mennesker, der udfylder den trøje, jeg støtter. Trøjen af klubben. Lige så hurtigt ud af butikken igen, lige så hurtigt er nogen, der erstatter dig, og så er det glimt. Og det er klubben, man støtter op om. Det er klubben, man har og født og opvokset med, og det er den, der vejer tungest. To timer, hvor der er en fodboldkamp, der kan du faktisk stort set gøre, hvad du vil. Så kan du kan have haft en elendig uge på arbejde. Der er 5 dage, der bare hænger du ud af halsen. Så kan du få det helt ud på den søndag eftermiddag. Så har du måske også det energi til at tage på arbejde næste uge. Det er utroligt fedt. Så det kan man ikke. Det er også det, jeg synes, der er nogen, der mangler i deres hverdag. At de får lov til at stresse helt af. Det er jo ikke bare mig, der føles fri. Det gør alle sammen. Det gør hele tilbyen. Alle dem, der er med på og skabe den her ultimative stemning, så spillerne de kan komme op i gear. Det er dejligt at svinge fysen! Det er dejligt at få Jeg har det rigtig skidt med nogen, der er født op også i Aalborg eller i Nordjylland. Og så har de købt et FCK-klæde. Og så holder de med dem, fordi de er gode. Hvad fanden er det? Det giver ingen mening i min verden. Altid Folke, altid Folke, Nordjylland, det er min hjem. Min bror har fået 2 sønner. De bor i Aarhus, skal jeg lige sige. Men sådan nogle mennesker, der bor så langt væk, dem skal du også tage den tid til, og det er mest i weekenderne. Det er ikke normalt, tror jeg ikke, at man ser sin nevøer og sin bror
og sin svigerinde så lidt som en gør. Der har jeg lavet en klar prioritering. Og det kan jeg også godt mærke på dem. Jeg synes, det tider, det er hårdt. Det er ærgerligt, ja, men jeg vil så vente om at sige, at hvis jeg laver en anden prioritering, den omvendte prioritering, så synes jeg, det vil være mere ærgerligt. Jeg fortryder egentlig ikke rigtig noget. Noget af det fedeste er simpelthen at være bagud, og så vinde til sidst. Jeg tror ikke, der er ikke mange mennesker, der laver noget, de går op i, der forstår den, det adrenalinkick, man får ud af det. For eksempel, hvis man ser en bold gå i nettet til 2-1 for eksempel, i 2 minutter før tid. Vi vil aldrig lade os rive ned, fortsat i rød, og vi vil altid blive ved, fortsat i rød. Så alle sammen kom op og stå, det er et hjerte, en klub, hold for BK. Vi vil aldrig lade os rive ned, fortsat i rød, og vi vil altid blive ved, fortsat i rød. Så alle sammen kom op og stå, det er et hjerte, en klub, hold for BK. De traditionsrige bolsje striber, rapper, Nordjylland, man mærker stoltheden i mig, for mit hold giver mig noget at tro på. Noget der kæmpe for, kan jeg sgu ikke sætte ord på. Der er ingen pæs her omkring, ingen mellemvej. Lad mig sige det sådan her, jeg elsker dig. Jo, det er et spørgsmål om ære og respekt. Det fucking Aalborg BK til den dag, jeg skal bære svægt. Det går 1, 2, 3, 4, fortsat i rød. Om det ud eller hjem, de kommer til at bøde. Nu skal de have sig en røv fuld. Ingen nåd, ikke så meget som et trøstemål. Hvor pokalen hen, lad os få den hjem. Der får I ved, den hører til. 1, 2, 3, 4, fortsat i rød.